Mit navn, det er Fake Austin. Og ved du hvad, det lort, det virker ikke. Jeg var totalt parodi, mand. Okay, og det her, det er en vlog udenfor. Og jeg skal sådan set, eller skulle cykle, men det her lort, det gider ikke virke. Kæft, hvor er jeg dårlig til at lave en parodi her. Det er godt. Jeg har faktisk fået nye sko, hvis I kan se det. Kan I lige huske dig i baggrunden? Nej, ved du hvad? Jeg vil faktisk bare gerne rigtig sige tak for mine subscribers, så selvom det ikke er særlig mange. Nok, men ved du hvad? Ligesom GX han siger, og Brian from Danmark og Høgen, er det nok bare 18 subscribers, når man er ny. Det er fucking vildt. Ja. Yeah. Og så har jeg også lavet en fejl i min tidligere upload. Om at, at jeg var ny YouTuber. Men det var der sådan en grund til. Fordi det var en anden kanal, jeg ville uploade til, min gaming-kanal. Men den kan jeg simpelthen ikke uploade til. Så er den uploadet til min vlog-kanal, /gaming-kanal. Så det må jeg sgu lige lidt undskylde, men det her, det er sgu en vlog, det her. Og så det er faktisk en, så vil jeg gerne sige, hvad hemmeligheden bag at få succes på YouTube det er. Og på alle, de siger bare det på 24 minutter, men det her det er kort og enkelt sagt. Det er kraftedet med subscriberne. Det kommer an på. Og hvis du har gode men det meste det, hvis du har gode subscribers, så kan du hurtigt blive populær. Hvis du ikke har så gode subscribers, så kan du måske ikke blive så populær. Hey, på det vand, jeg skal sætte mit hår. Jeg synes jeg godt, det sidder sådan lidt dumt lige nu. Ja, det sidder fint nu. Kæft, hvor har jeg fået den Jesper K på hjernen. Nå. Men hvis du ikke har så god YouTube, så kan det nok være svært at, få mange subscribers. Eller, ja. For hvis det er gode, så vil de have delt den og alt muligt. Og så vil du hurtigt blive populær. Eller så vil de anbefale det til en hel masse andre. Og jeg ved godt, at min kanal den er lidt amatøragtig, men jeg har sgu heller ikke det gode udstyr. Så ja. Plus jeg filmer på en iPad. Har jeg sikkert trængt ud nu. Så kæft, man. Hør på. Og det synes jeg endda selv. Og kæft, hvor har jeg langt hjem. Nå. Jo, og så er der også det der med, at jeg har lidt svært. Eller, ligesom GX, så kan man faktisk godt sige, at grunden til at jeg ikke filmer med andre, sammen med mange andre, det er på grund af at have angst. Det er ligesom, hvis jeg skal hen og finde arbejde eller sådan noget, så er jeg også angst. For at bare gå ind og snakke med de andre fremmede. Ja. Det er bare noget, jeg har, ligesom GX. Så det er nok ingen grund til, hvis det er i disliker. Men jeg kan se, at det er gået rigtig godt. Jeg får mange likes, og jeg får også for mange seere. Og har 18 subscribers. Jeg vil bare sige, at jeg vil være lidt mere tilfreds, hvis der var nogle flere subscribers. Så jeg forlanger ikke mere. Jeg er kun 14 år gammel. Og jeg mere sliv lidt. Så ja. Så ved jeg nok også godt, at jeg er med på Mikkel eller X3 spring video. Og det er springvideo, så der er der i hvert fald ikke så mange om denne, men der er der fandme mange seere. Der har jeg sagt til Mikkel, der kan det godt være, at han subscriber det er galt med. Men jeg ved ikke med jeres subscriber. Med mine subscribers, jeg ved ikke om det er nogen, der deler eller noget, tror jeg ikke. For jeg synes lige, at antal det går lidt stå. Men der var lige på tiden, men synes jeg, der rykkede meget op. Så, men så var hemmeligheden bag at få succes på YouTube. Det er sgu dine subscribers. Og jeg håber sgu, I vil se den her del den. Fordi jeg kunne sådan set godt tænke mig at blive god YouTuber og anbefale mig nogle ting. Og jeg har også fundet ting, så jeg kan lave ordentlige gameplays på PlayStation 3. Det der Elgato Gaming Capture. Ej, fy for satan, lægger kræfter med en død røv derovre. En død røv. Men det var lige hemmeligheden bag at få succes på YouTube. Men ses alle sammen, og tak fordi I så den. Og så lige en ting til. Giv et like, smid et like, så kan I lide mit hår.